Velkommen til MTB Cooking. I dag laver vi en ovnret med aubergine, tomatsovs, pasta og ost. En super let ret, som også er vegetarisk. Vi starter med at stege aubergine, som er skåret i mindre stykker, i lidt olie i en pande. Her er der tilsat salt og peber. Og vi tilsætter altså også lidt smør, efter at de har stegt i lidt tid, som de får masser af god smag af at optage. Vi tager auberginerne af panden og bruger den samme pande med mere olie til at stege løg, som er skåret i mindre stykker. De skal altså blive flotte klare, og vi kan tilsætte lidt mere olie og så tilsætte hvidløg, som er knust, til panden. På panden kommer også hakkede tomater direkte fra dåse. Den her tomatsovs, den skal jo samle retten i et fad senere, hvor vi jo også tilsætter vores auberginer og pasta og ost. I tomatsovsen kommer vi lidt timian og frisk rosmarin. Vi kommer også friskkværnet peber, gerne lidt salt også. Og ved siden af i en gryde har vi sat noget vand til at koge, og vi har saltet det. Så koger vi altså pastaen efter, hvad der står på pakken. Så pastaen skal gerne koges al dente. Når den er kogt, så skal den op i fadet, og vi kan blande det hele. Her kommer vi auberginerne på. Vi blander lige en lille smule rundt, så det hele fordeles godt. Så kommer vi en lille smule friskrevet parmesan på her, og det er altså med til lige at kunne smelte ind imellem pastaen og auberginerne, og lige giver sådan et lidt cremet element inde i retten. Der kommer mere ost på senere, bare rolig. Her kommer vi så med vores tomatsovs og fordeler den rigtig godt i pastaen. Og så skal vi egentlig have vores ret sluttet af med mere ost. Så det er friskrevet parmesan, det kunne også være, I brugte grana padano. Og så er det gouda, vi bruger. Det kunne også være en mozzarella eller en cheddar. Det er jo sådan lidt op til, hvad man kan lide. Men godt med ost på i toppen. Og få bagt den her ret ved 180 grader Celsius i 30 minutter. Det færdige resultat er jo en virkelig smagfuld og mættende og lækker vegetarisk ret med masser af aubergine, tomatsovs, masser af ost, der gør den cremet og rigtig lækker, og så pastaen også, så man også får det element. Vi kan kun anbefale, at I prøver at lave den her ret. Den smager af rigtig meget. Den er super let at lave, som I har set, og kan altså mætte en hel familie. Vi håber, I har lyst til at like filmen, abonnere på vores kanal og se med igen i flere af vores film. Vi har også en fun fact, og det er, at vi har en fransk kanal, der hedder MTB Cooking FR. Den har lige rundet 33.000 abonnenter, så den vil vi da lige slå lidt på tromme for, hvis I har lyst til at tjekke den ud og se, hvad der sker derinde. Vi ses meget snart igen. Hej!